Halløj derude. Dagens afsnit skal handle om noget så hyggeligt som flodheste. Men det bliver faktisk slet ikke så hyggeligt endda. For noget kunne simpelthen tyde på, at flodheste ligefrem er i gang med at invadere et land. Og så endda et land, hvor man ikke normalt ellers ser flodheste. Og jeg ved godt, det her det kan lyde en lille smule komisk. Men det er faktisk mere alvorligt, end man lige skulle tro. Og det kan få ret så store konsekvenser for befolkningen i det her land. Hvad det lige præcis handler om, det fortæller jeg dig mere om lige om lidt. Men inden jeg gør, så husk nu, at hvis du kan lide, hvad vi laver her på kanalen, men ikke følger os endnu, så giv dig lige den der røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af et klik, så du altså ikke går glip af nye videoer, når de kommer op her på kanalen. Jeg kan se, når jeg kigger ind i de her analyser inde på YouTube, at det faktisk er mere end halvdelen af jer derude, der ser med på kanalen her, som endnu ikke følger kanalen. Så det vil jeg da lige opfordre dig derude til at gøre, hvis du ikke følger os endnu. Jeg kan jo se, at vi er efterhånden snublende tæt på 100.000 subscribers, abonnenter, følgere, hvad man nu vil kalde det. Så det kunne bare være helt vildt fedt at nå det her mål. Det synes jeg i virkeligheden er fuldstændig vanvittigt. Men det kunne være super fedt at nå. Og når vi når det her, den her vilde milepæl, som jeg synes det er, så skal vi da markere det på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan man kunne gøre det. Det kunne lave en video om... Men nok om det. Nu skal det altså handle om det, jeg nævnte lige før. Nemlig et land, der måske er ved at blive invaderet af flodheste. Og hvad er det så præcis, den her sag den handler om? Jo, landet vi skal tale om, det er Colombia. Og Colombia har vi talt om før her på kanalen. For eksempel i de to videoer, som vi lavede om narkobaronen Pablo Escobar. Og hvis du ikke har set de to videoer endnu, så kan jeg klart anbefale dig at gøre det. Jeg synes personligt, fortællingen om Pablo Escobar er helt vildt spændende og fascinerende. Så hvis du ikke har set det endnu, ja, så altså, synes jeg da næsten, du skal gøre det. Det kan jeg klart anbefale dig. Og netop Escobar her, ja, han havde altså også en finger med i den her sag, som vi skal tale om nu. Ny forskning viser nemlig, at Colombias Magdalena-flod risikerer at blive oversvømmet eller invaderet, eller hvad man nu ønsker at kalde det, af flodheste her i de kommende år og kommende årtier. Og flodhestene her, ja, de kommer altså ikke oprindeligt fra Colombia. Det gør flodheste ikke som udgangspunkt. Det er altså en invasiv art. Og den her invasive art, den vil altså sprede sig hurtigere og hurtigere til de tættest befolkede områder i landet. Og det kan altså få rigtig store konsekvenser for både naturen og befolkningen i Colombia. Men hvis flodheste de ikke normalt lever i Colombia, hvorfor er de der så, spørger du måske. Og det er et meget relevant spørgsmål, og her vender vi netop tilbage til Pablo Escobar. Den her bestand af flodheste stammer nemlig fra fire individer, altså fire flodheste, som narkobaronen her han indførte fra Afrika til sin egen private zoologiske have på sin ranch i 1980'erne. Det er også derfor mange den dag i dag kalder den her flodhestebestand for kokainflodhestene, fordi Pablo Escobar han blev anset som kongen af kokain dengang i 70'erne, 80'erne og 90'erne. Men Pablo Escobar han blev altså dræbt i 1993, og herefter der blev de fleste af hans eksotiske dyr, som han havde i den her zoologiske have, de blev transporteret til andre dyreparker. Men flodhestene de slap altså fri og fik i virkeligheden bare lov til at passe sig selv. Og det har de altså gjort med stor succes, og også større succes, end man havde regnet med og håbet på i virkeligheden også. På rekordtid der har de nemlig tilpasset sig forholdene i Magdalena-floden og trives faktisk endnu bedre, end deres slægtninge gør hjemme i Afrika. Flodhesten her har bredt sig til et område på 2.000 kvadratkilometer, og fra oprindeligt at være fire individer, ja, så er bestanden nu altså vokset til omkring de 80. Og nu er det så, at zoologer fra University of Quintana Roo i Mexico advarer om, at den her bestand af flodheste, den efterhånden er så stor, at den begynder at løbe løbsk. Sådan som det har udviklet sig, så har man regnet sig frem til, at bestanden her, den vil nå op over 1.400 dyr inden 2040, hvis myndighederne de ikke griber ind.
snart. Og det her, det er altså ganske alvorligt, fordi så mange flodheste vil altså påvirke flodens økosystem helt vildt. For det første, så vil afføringen fra så mange flodheste simpelthen ødelægge vandmiljøet, og dermed også fiskeriet for de mange mennesker, som bor i områderne omkring floden. Og for det andet, ja, så er flodheste altså også, selvom de ser søde og sjove ud, ganske farlige dyr, som hvert eneste år dræber hundredvis af mennesker i Afrika. Der er flere årsager til, at flodhestenes antal vokser nærmest uhæmmet i Colombia. I det nye miljø, der er i Magdalena-floden, der har de ikke nogen fjender, der jager deres unger. Og der er heller ikke de her tørkeperioder, som der er i Afrika, som også er med til at holde bestanden nede. Og udover det, så stammer den her bestand i Colombia jo også fra dyr i fangenskab. Og de bliver altså tidligere kønsmodne og ja, yngler altså derfor også tidligere. Forskers beregninger viser, at hvis den her bestand af flodheste skal holdes nede, så er det faktisk nødvendigt at fjerne eller ligefrem skyde 20-30 flodheste hvert eneste år. Og det er altså små forskelle, der kan være med til at afgøre, hvordan den her bestand den udvikler sig. Og forskerne har lavet nogle prognoser, der viser, hvor svært det i virkeligheden er at kontrollere bestanden. Hvis vi for eksempel ser på den gule kurve her, som viser, hvad der sker, hvis myndighederne ikke gør noget. Ja, så vil bestanden simpelthen stige eksponentielt og nå op over 1400 dyr i 2040 med de konsekvenser, som vi også talte om lige før. Hvis vi så ser på den blå kurve, som viser, hvad der sker, hvis man foretager et mindre indgreb, ja, så vil væksten simpelthen blive udskudt. Hvis myndighederne fjerner 20 flodheste om året, ja, så vil bestanden først falde lidt, men derefter vil den så stige støt resten af århundredet, og så ender vi altså samme sted. Og det er altså derfor forskerne de begynder at tale om, at der er brug for et alvorligt indgreb fra myndighedernes side. Og det er det, vi kan se på den røde kurve. Her taler vi simpelthen om et indgreb, der vil udrydde dyrene på sigt. For hvis myndighederne de fjerner 30 dyr om året, ja, så vil bestanden uddø allerede i løbet af næste årti. Ja, det var altså lidt om Colombias kokainflodheste, hvis bestand bare vokser og vokser. Og det er jo også potentielt et lidt følsomt emne det her at diskutere, fordi på den ene side, så har man jo ikke lyst til at udrydde en hel art, altså skyde så mange dyr, for det er jo ikke deres skyld, at de er der. Men på den anden side, så er der jo også tale om en invasiv art, som jo en rent faktisk ikke bør være, hvor de er. Og i takt med, at deres bestand den også vokser og vokser, ja, så kan det altså få de her alvorlige konsekvenser for både økosystemet i Magdalena-floden, men også befolkningen i Colombia. Men hele den her problematik, det er heldigvis ikke noget, vi skal løse her på kanalen. Nu ved du i hvert fald, hvad det handler om. Og hvis du har lyst til at dykke mere ned i det og finde ud af, hvad man ender med at gøre på lang sigt, så synes jeg endelig, du skal gøre det. Jeg håber selvfølgelig, at du nød dagens video. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like efter os. Og selvfølgelig, følg kanalen, så du kan være med til at hjælpe os med at nå de her 100.000 følgere, hvis du da ikke allerede har gjort det. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!